Nu skal jeg lige finde det rigtige node her. Ja, jeg har den her. Hvem er der? Hvem klovn, der har skrevet 4 sider? I kan godt høre, at den var næsten for smuk til bare at være noget, der blev sunget med 2 stemmer, ikke? Så det er jul i paradis. Og hvad er der i paradis? Der er engle. Og hvad har vi på bagrækken? Engle. De står herovre og gemmer sig. De ville ikke have kostymer på, jeg spurgte dem ellers. Men de mente ikke, at dem der vi har i størrelse 8-10 år, det er sådan lige... Ja. Men glorien har de pushet hjemmefra. Men vi skal hilse på vores store herregruppe. Fordi dem er vi meget, meget stolte af. Jeg er jo også rundt og lave korstævner og sådan nogle ting. Og det er oftest et billede på Kor Danmark, at der er 95% kvinder og 5% mænd. Og ja, sådan er det tit, så når man kommer ud og lave korstævner, så er det sådan med 100 sanger. Ja, men så er der kun 3 tenorer og 2 basser. Og den ene kunne ikke komme, for han var blevet syg og sådan nogle ting. Men her i koret, der har vi som 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har faktisk 2 mere, som ikke er her i aften.
Så dem er vi meget glade for, og vi masserer dem hver tirsdag, når de kommer. Så videre. Vi får lige en lille portvin, inden vi går i gang, for lige sådan at få stemmerne i gang. Men vi skal have en sang, som overhovedet ikke er en julesang. Men det er en sang, som koret er blevet rigtig glade for at synge. Og så var jeg under et decideret gruppepres. Og de sagde, må vi ikke godt synge den til koncerten? Og så tænkte jeg, den hedder noget med engle. Så er det en julesang. Det er det fra nu af, i hvert fald. Det er egentlig en sang af bandet TV2, som hedder Fald min engel. Og det er så herrerne, der er englene og solisterne i den her. Så lyd dem lige, når I nu ikke kan se den, når det står helt deroppe bagved.